Vi er klar. Jamen jeg er også klar. Og snebolden er også klar. Ikke snebolden. Jeg føler, jeg er nødt til at gøre opmærksom på, at det her er jo ikke snebolden. Det er jo bare en papfigur. Men han er på lørdag. Og på lørdag sker der det her. Skatestand. Klokken 10. Det åbner. Hvad sker der så? Jamen, der er simpelthen så mange navne her, men allerede klokken 10:30 er der Adrian Pay. Ja. Så er der Anders K. klokken 12. Breakdance klokken 13. Boldværket klokken 14. Der er jo virkelig meget musik, og det er jo helt sindssygt. Ja, der er rigtig meget musik. Le Foxholes. Det glæder mig personligt meget til. Køb tøj. Skal jeg sige, hvad for noget tøj det er? Hvad laver I? Det er faktisk et meget godt spørgsmål. Det er også noget, I kan være med til. Fordi på lørdag, ikke? Ja. Hvad skal I der? Ikke noget. Fedt. Det skal I nu. I skal til Skatestand. Hvor er det? Det er ude i... Er du svensk? Ja, de er for Sverige og de er for Danmark. Okay, I skal komme. De skal ikke. Nej. I skal ikke svenske med. Du må godt lide. Er det bare sådan åbent for alle? Ja. Okay. Du skal bare betale lidt for at komme ind. Men altså, tag ned i Brugsen og stjæl nogle penge, og så kan I... det koster ikke særlig meget. 120 kroner i døren. Svenskerne, dem skal ikke med. I kan købe skateboards, der er malet på. Der er DJ's. Men vi ses på lørdag, der er også musik om aftenen. Og så er der skate. Står I på skateboard? Fedt. Vi ses. Okay, hvad? Hvad hedder de? Fast på Holmen. Kl. 21:30. Fast på Holmen. Ja, det kan du også glæde dig til. Hvad er det? Er det svensk? Ja. Så skulle vi måske ikke have sagt til de svenske drenge. Nej. men det er jo, svensker er også velkomne nu. Svensker er velkomne. Altså alle er velkomne. Vi bringer en rettelse. Svensker er velkomne. Ja. Alle er velkomne. Så er der skate show. Ikke? Eller det er en konkurrence. En konkurrence. Hvor jeg blandt andet, også snebolden, vil øse ud af alt vores viden om skateboard. Som sådan, skateboard som begreb, skateboard som livsstil. Jeg vil vise nogle tricks, jeg kan på et skateboard. Så er der kunstudstilling. Det er skateboards, der er malet af blandt andet Kasper Ejstrup og Bjarke Ingels. Og dem kan man købe. Kan man købe dem derude, eller skal man ind på nettet bagefter? Jeg kan købe dem på nettet på laurits.com. Man kan købe dem på nettet på laurits.com. Det er billige skateboards. Og det går til et godt formål. Og nej, det går, det skal vi også huske at sige jo. Fordi det går jo til Afghanistan. Børn, der skater i Afghanistan. Og jeg har jo været i Afghanistan. Du kan købe billetter i forsalg på Billetnet for 90 kroner. Du kan købe dem i døren, så er det 120 kroner. Men du skal ikke tænke det som om, at det er 30 kroner dyrere. Du skal tænke det som om, der er 30 kroner mere, der ryger til Afghanistan. Og man har jo simpelthen valgt at asfaltere hele Afghanistan. Jeg har været i Afghanistan. Der er sand over det hele. Det er simpelthen så svært at skate dernede. Så for 30 kroner kan du købe en kvadratmeter asfalt i Afghanistan. Og når du så tænker, nu er der ikke mere musik, så jo, det er der faktisk. Så er der nemlig DJ's hele natten. Og du behøver først gå hjem kl. 4 næste morgen. Det er næsten et døgn, det varer jo. Hvis man er der hele tiden. Det her, det bliver vanvittigt fedt. Det bliver den bedste aften i maj. Den bedste aften i år måske endda. Kom. Og husk at tænke på de der små børn i Afghanistan, der står og skater. Der kommer sand i deres kuglelejre. Hjælp.